Mit navn er Massive Big, og vi spiller Watch Dogs. Altså, vi spiller Payday 2 demoen. Og så er det næste bane, som jo er Watch Dogs. På grund af det sagde vi i sidste episode, som vi uploadede. Jamen, det er fucking dag. Elsker dagen. Og i den her, der skal man transportere noget hash. Det er noget coke. Ja. Jeg skal nok lægge det hen til, hvor jeg står, så skal jeg nok kaste det op. Og så coke'en. Og har man ikke 6 bags eller sådan noget? Er der ikke flere? Eller er det 8? Det ved jeg ikke. Jo, der er flere bags derinde, B. Ja, det ved jeg godt, men hvor mange bags er der? Det ved jeg ikke. Kan vi tælle? Ja. Og det er den sidste. Der. Okay, så tæl den, når du ligger derind. 1, 2. Jeg skal nok tælle den. 3. 4. 5. 6. Wow, der er mange udenfor nu. Okay, der er 8. Ham det der joiner, hvorfor gør han så egentlig ikke ready? Og så kommer ind. Der er 8 bags. Okay, B, vi lader være med at pick den her dør. Og hvis der er en, der prøver at pikke... Ja, eller smadre den på grund af politiet, så kan de komme ind der, og så er vi helt fucked. Nu så skal vi kun beskytte herudefra. Hvad ja, herfra. Nej, her der kan de ikke komme op. Nå. Kan vi hoppe ud der? Nej, vi skal ikke hoppe ud. Kæft mand, der er et dårligt tidspunkt, han joinede på. Der er en til, der vil jeg join. Fedt, mand. Så er det nemmere. Ja. Og der er 2 dage. I den her første dag, der skal vi have dem her koken transporteret i en helikopter eller en bil. Det bliver... Det er en bil. Okay, hvor er bilen? Kommer han her? Det ved jeg ikke. Jeg skal bare lige. Okay, det er herude, så vi skal... Pikker ja, ja, jeg pikker. Oh shit. Fuck. Folk de joiner på sådan nogle dårlige tidspunkter. B, du smider dem ned i trucken, jeg får dem derop. Wow. B, du smider dem ned i bilen, jeg får bagsen ja, op. Ja, jeg skal lige forbi nogle FBI-agenter og nogle snipers, ikke også? Skyd dem? Ja, så tror jeg prøver på. Wow, fuck man, der stod en SWAT-team, han stod bare bag mig, så der vendte mig om, så begyndte han at skyde på mig. Åh, for langt. Altså, jeg er nede, hvis I ikke ved det.
Godt glemt. Det er vores coke. Her er bare customers. Ja, jeg skal nok tage den sidste B. Jeg går hurtigst med coke. Jeg går hurtigst med bags B. Det er coke det her. Det, jeg kan løbe med dem. Ja. Og jeg kan se, at første dag den er ikke særlig svær. Jo, nogle gange så kan den være lidt svær med at se. Ja, det kommer an på, hvilken sværdsgrad man spiller på. Ja. Så nu skal vi bare hen til en helikopter. Det lyder nemt nok, men det er de ikke. Escapen er dernede, B. Ja. Wow! Altså, hvorfor er der ikke nogen, der hjælper mig? Det går bare alle sammen. Så trappen, der var 7 SWAT teams. Hentede trappen der. Hallo, vi skal... Årh, fuck mand, nu escape ikke der mere. Ja, jeg tror, jeg er den, der har mistet allermindst liv. Hvordan kan jeg hele tiden dø? Er der ikke nogen, der fucking beskytter mig? Hvad laver du, siden du dør så hurtigt? Jeg... går normalt rundt, og så er der ikke nogen, der fucking beskytter mig. Nej, det er fordi, der kommer for flere end 3 steder. Der kommer mere end 3 steder, mand. Come on, ind i huset. Der er mest sikkert. Har I intet armo på, mand? Jeg har ammunition nu. Nej, men altså... Vest, har I nogen skudsikker veste? Jo, men måske er det på grund af, at du spiller helt vildt defensivt i stedet for offensivt. Nej. Og når helikopteren er her, så sætter du din sentry gun. Det er for sent. Jeg har sat den. Nå, okay. Hvordan kan jeg hele tiden blive skadet lige meget, hvor jeg står? Det er ikke sådan noget, man vil pæde det. Politiet kan ikke skyde gennem væk. Kom nu herned, mand! Nej, hvad fuck laver han derhenne? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er på grund af, at det er der, hvor helikopteren kommer. Der er en, der har en sentry gun. Fedt, mand. Ja, det er mig. Nå, men der var en anden, der lige sagde... jeg røg ned. Fuck. Altså, jeg gider sgu ikke at løbe op efter at prøve at revive jer, for det er fandme umuligt. Jeg ved ikke, kan jeg nå jer herfra? Nej. Bare løb. Ja, når helikopteren kommer. Seriøst, hvordan kan han ryge ned her? Det er fordi politiet, det kan ramme en overalt. Det er du ikke gør. Come on, hvornår er du her, helikopter? Mads, hvis du rundede en gang, så løb i frøde i fængsel. Af hvad? Hvis du rundede en gang, så røg du i fængsel. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor ham der, han har så lavt liv, og han går stadig ud og bare plukker de der cops der. Ja, der er en ny, der joiner. Jo, fordi der er nogen, der ikke kun tænker på sig selv. Kom on, det er lige her. Sådan der. Okay, så skal vi næste dag.
Ja, dag 2. Det er vanvittigt. Hvor lang tid har vi lige optaget? Det kan jeg lige tjekke. 10 minutter. Skal jeg tage medic, en medic, en doctor bag med, eller first aid kits? First aid kit. Okay. Tag sådan nogle med. Hvad kan jeg købe? Jeg vil gerne købe en sniper. Sådan der. Jeg er klar. Hvordan køber man sniper? Det er en under assets. Jeg har købt den. Jeg har købt den. Du kan købe nej, doktorbækken eller jo, du kan godt købe jeg køber doktorbækken og armorbækken også. Sådan der. Har vi alle sammen så den der du sådan så der er en der sniper eller hjælper os? Ja. Så ud og hen vores ting. Det er vores coke for helvede. I skal ikke røre det. Giv os vores coke igen. Skyd på dem der går med coken. Hallo, kan jeg ikke fatte det? Det er vores coke. Gør du det der, B? Nej, det gør du ikke. Det gør de andre to der. Jeg går i gang med at skyde politibetjentene. Eller kan du ikke gøre det, Brune? Jeg kan kaste koken helt vildt hurtigt. Nej, helt vildt langt. Så kan du gå efter at skyde politibetjentene. Okay. LOL! Jeg missede på et helt magasin, og så ramte jeg ham en gang, så fløj han bare op i den der mur. Jeg ved ikke, om du så det. Nej, men jeg så det ikke. Åh, for helvede. Mads, kom nu. Jeg tager alt skaden for. Du tager alt skaden. Kig på mit liv. Åh, fuck. Hvad fuck? Wow. Hvad skete der lige der? Hvor kom de fra? Det ved jeg ikke. Men de der to andre, de er nogle røvhuller, der ikke tænker på at hjælpe os andre. Spawnede de bare, eller hvad? Nej. Sker der for dem? De gider ikke hjælpe os. Det er det, der sker, Bing. Nej, jeg siger, hvad sker der for dem, ikke hvad der sker. Godt, mand. De der, de tænker kun på sig selv. Og hvad sker der for ham der sniperen? Han hjælper sgu da ikke en skid. Jo, kan du høre, han nu har han skudt omkring, nu har han skudt omkring 12 ned eller sådan noget. Han siger hver gang han skyder en, så siger han f.eks. 2 down, eller 1 down, eller 3 down. Godt, så skal vi vente et minut. Ja. Og mand, så får de lov at sjæle en masse en back. Oh my god, ham der, han er fucking AFK. Der! Stiller man så bare ikke AFK? Nej. Hvorfor smider I dem op i bilen, mand? Fordi de er dumme. Oh my god. Okay, sniperen har kun skudt 4 ned. Fuck, mand. Ja, hvad gav det for ham? 10.000. Oh my god, han er slet ikke det værd. Så, nu dør de kraftedeme, og det er de fandme fortjent, hvis de gør. Så gør det nok ikke. Vi når nok at komme ind med. Ja, 10 sekunder med mig. 13 med mig. Okay, vi når det. Det er nok ikke så spændende lige at sidde på to minutter, hvor vi ikke laver en skid, hvor vi bare sidder og venter. Men det kan jeg sagt, de der to spadere spiller sammen med. Hvorfor har jeg egentlig ikke brugt min shotgun?
Godt spørgsmål. Lol. Når kommer den der lootboat, mand? Tag noget coke på ryggen, B, så går politiet ikke lige så meget efter skydet op, og så smadrer de deres beviser. I dropped an ammo bag over here. Der er ikke nok beviser i alt det herværk, vi har lavet. Nå, de skal have beviser på, at vi har taget. De skal jo have beviser på, at vi havde med coke at gøre. Dammit. Jeg løber ud efter den sidste bag. Okay, Doc 9, der skal vi rykke alle vores ting hen. Wow, jeg har stadig en coke på mig. Så nu skal jeg transportere 2. Doc, den er herovre. Jeg tager den sidste bag. Han kører stadig. Nej, nej! Hvad laver han? Mads, hvad laver du? Mig? Var ikke dig, der smidte den der bag? Nej! Hvem var det så? Den jeg havde smidt, det var den, der røg ned i, tror jeg. Nej. Okay, lad være med at gå tilbage for den sidste. Det var mig, der smidte den sidste. Det var dig, der smidte den ovenpå. Nå. No. For helvede, Mads, jeg sagde, jeg smider den sidste bag i. Det havde jeg bare ikke hørt. Fuck nu af, mand. Det er pisse til med det der smoke der. Ej, nu wasted vi lige en. Nej, vi skal bare lade ham være, Ben. Vi skal gøre fuldkommen ligesom de gjorde med os. Men så er vi bare en lederen. Ja. Så det er lige været lidt dumt. Ah, fuck. Hvordan kan de ramme en her, mand? Okay, han er væk nu. Det er han fandme også fortjent. Ja, vi er bare ikke særlig... Vi skal jo vise ham et godt forbillede, hvilket vi ikke kunne. På grund af, han er nogen... Ja, jeg prøvede ligesom også. Jeg tror faktisk stadig, han var faktisk AFK. Wow, fuck, Ennis. Nej, vi skal ikke tage med chopperen endnu. Vi skal have de afleveret de sidste bags. Jamen, det gør man også herovre. Nej, ikke hvis man tager dem med. De kommer ikke. Man skal vente på, at båden kommer igen. Vi skal hen til Dok 9. Lol, han bugger. Lige før bugger han. Ikke ved mig. Han er rystet. Ikke ved mig. Hvad fuck laver han? Det ved jeg sgu ikke, men det er sgu ikke særlig smart. Lad ham bare være. Okay, han er også en eller anden, Wow, jeg har lige hørt. Sådan der, okay. Vent til, han er helt død, og så løber vi over. Okay, kom, vi løber nu. Hov, men nej, BB, tag lige et 8-kit først. Sådan der. Okay, og så løber vi. Vi løber bare. Kom så over, B. Åh, shit, mand. Jeg blev lige nej. Jeg fik stukket en kniv ind i mig. Kom nu, B. Hvad laver du? Ja, undskyld, jeg fik stukket en kniv ind i mig. Så bakken. Jeg tror altså ikke, man får penge for den.
Det plejer man at gøre. Nej, ham der, han er kommet ud. Kigger ham lige. Okay, men det var så det. Så fandme lang tid for de der røvhul og finde ud af, hvordan man fanden spillede den her bane. Ja. Vi får i hvert fald 100.000 hver. Ja, det gør jeg. Det var så også det for denne episode af Hvad må de spiller med Payday 2 demo. Vi skal lige se, hvad vi får som call. Jeg fik 2 bedre skill points. Så det er altid helt til venstre. Jeg tror altid, det er helt til højre. Ja. Jeg tror ikke, du får penge med os. Ja, jeg fik våben. Hvad fik du? Jeg fik en stocks hende. Nej, du kan alligevel ikke få den der gun neden. Neden. Nå, det var så det. Så vi ses i næste episode af Payday 2 demo. Hvad må de spiller? Og det her, det var episode 8. Vi ses. Hej hej. Hej hej.